er vi ude på noget regnorms herude i mørket. Jeg skal vælge rørende mørke her rundt om os, men vi har specielt lommelygt med, så vi kan lyse med rød. Og det er en, jeg er på fiskekampen sammen med, som vi er ude og lede med. Så er der bare en god skatteplads der. Har du ikke vildt? Eller er det den der? Nå, det er den samme. Ej, mig, hun. Jeg troede lige, jeg havde fundet en ny. Jeg har allerede flyttet den herover.